Her er en lille reminder om naturen, men også om live tarot på dansk lørdag den 7. august kl. 12.30. Jeg har været ude i naturen i bare tæer og mærke elementet jord. Og så har jeg en besked. Det er nemlig sådan, at hvis du giver denne video en kommentar, liker den og deler den, så giver jeg et gratis ja-nej-oplæg med 5 kort. Det gør jeg i live tarot lørdag den 7. august kl. 12.30. Det er live tarot, det er på dansk, det er med John V. Live tarot hver uge. Vi ses.